den diskussion, vi vil have, eller skal have nu, opmærksomme seere fik måske øje på, at Nikolaj Villumsen fra Enhedslisten var lige klippet ind ganske kort før. Så velkommen til dig. Du sidder i vores studie i Aalborg, udenrigsordfører for Enhedslisten. Og velkommen her i studiet til Marcus Knuth, udlændinge- og integrationsordfører for Venstre. Og hvis vi starter hos regeringspartiet, I vil jo meget gerne, det har I sagt under valgkampen og efterfølgende, I vil meget gerne lægge broderparten af den danske indsats i nærområderne. Og nu har vi altså lige hørt, jeg havde nær sagt sort på hvidt, at nærområderne vonder sig, det ser virkelig voldsomt ud i Libanon. Forleden hørte vi her i programmet om Jordan. Hvad skal man gøre? Jamen, det er jo det samme billede, desværre, som jeg oplevede, da jeg arbejdede de områder for et år siden, både Tyrkiet og Libanon og Jordan. Allerede dengang ser man, at vi er ved at nå et kapacitetspunkt, hvor vi ikke kan mere. Men faktum er jo, at 90% af alle flygtninge, 95, er i nærområderne. Så det er selvfølgelig der, vi skal hjælpe til mest. Og derfor vil vi så tage en del af vores udviklingsbistand og prioritere i nærområderne, såvel som til bekæmpelse af fattigdom i Afrika. Og Nikolaj Villumsen, jeg antager, at du kan høre, hvad der bliver sagt. Altså, at tage en del af udviklingsbistanden og prioritere de midler til udvikling i nærområder, hvor de altså har brug for det. Er det måske dumt at spørge et medlem af Enhedslisten, om det er en god idé, men for at så spørge lidt mere specifikt, hvad er der galt med den idé? Altså, først og fremmest synes jeg faktisk, det er vigtigt at sige, at jeg synes også, at hovedopgaven med at løse flygtningekrisen, som jo er den største siden 2. verdenskrig, den hovedopgave, den ligger i nærområderne. Men jeg må ærligt talt sige, at jeg også synes, at det klinger hult, når Venstre taler om at hjælpe i nærområderne, samtidig med, at man planlægger at skære massivt på den udviklingsbistand, som jo lige præcis er derfra pengene tages til at hjælpe i nærområderne. Og samtidig med, at vi ser, at regeringen fører en udenrigspolitik, hvor man svigter de lokale kræfter i nærområderne omkring Syrien, som prøver at hjælpe flygtningene, ikke mindst kurderne i Nordirak og Syrien. Hvad mener du med, at lokale kræfter bliver svigtet? Har fravalgt at hjælpe. Undskyld. Hvad mener du med, at lokale kræfter bliver svigtet? Jamen helt konkret, så har vi en situation, hvor da udenrigsministeren besøgte Folketingets udenrigspolitiske nævn i sidste uge, så blev han spurgt, om han havde tænkt sig at hjælpe de kurdere i Nordirak og Syrien, som hvor vi har set, at Islamisk Stat er begyndt at bruge giftgas imod dem. Det er kurdiske forsvarsstyrker, som forsvarer millioner af civile og flygtninge. Og hvor den danske regerings udmelding var, nej, dem har vi ikke tænkt os at hjælpe. Vi har ikke engang tænkt os at kritisere den tyrkiske regering for at være faldet kurderne i ryggen. Den tager vi lige med Marcus Knuth. Altså, man nedbringer bistandsmidlerne, skærer lidt ned på BNP'en fra 0,86, tror jeg det er, til 0,7. I faktiske tal er det 2,56 milliarder. Det er det ene kritikpunkt. Det andet er, at I gør ikke nok for at hjælpe dem, der rent faktisk bekæmper Islamisk Stat, og dermed måske kunne stoppe flygtningestrømmen. Jamen, jeg vil sige, begge dele synes jeg er en meget, meget uretfærdig kritik. Vi vil sætte vores udviklingsbistand på det niveau, som FN anbefaler. Og vi er dog at reducere det? Ja, vi reducerer det så i det store hele, men så omprioriterer vi til fordel for nærområderne og til fordel for fattigdomsbekæmpelse. Fordi det er der, problemerne er i dag. Men så det overordnede beløb sætter vi lidt ned, og dermed er vi et ud af blot 5 lande i hele verden, der lever op til FN's anbefaling. Og dermed går jeg ud fra det, jeg har hørt udenrigsministeren og også dig i talrige udsendelser sige, at så kan man stadigvæk se sig selv i spejlet fra dansk side. Men hvis problemet, som Michael S. Lund skisserede som Libanons udenrigsminister, også var inde på, er så massivt, at selv milliarder ikke forslår. Altså, og der er selvfølgelig ingen, der kræver, at Danmark kan løse alverdens problemer. Men altså, skal man så ikke virkelig til lommerne? Jeg kunne se i tirsdagens Berlinske, at flere udenrigsminister herunder dit partis tidligere formand, Uffe Ellemann Jensen, sagde, altså skal man klare sig, så skal man virkelig dybt ned i lommerne. Jamen, og det er også det, vi vil gøre i nærområderne og i Afrika, hvor nutidens problemer er. Og så er du fuldstændig ret i, et lille land som Danmark kan jo i sagens natur ikke redde hele verden. Men det, jeg har set, når jeg har arbejdet i de her områder, er, at de store nationer, Storbritannien, USA, Canada, de ser Danmark som et forgangsland, fordi vi har ydet en ekstraordinær stor indsats i for eksempel Afghanistan, i for eksempel Irak. Så når Danmark laver noget nyt, hvis vi sætter ekstra hårdt ind i et område, så kigger de andre på os, og hvis vi så kan få dem med, jamen så kan vi rent faktisk gøre en massiv større indsats. Villumsen, det er jo nemt at sidde på den parlamentariske yderfløj og være kritisk og sige, I gør ikke nok. Altså, der sidder en regering og et regeringsparti, der skal prioritere og sige, vi har kun så mange midler at gøre godt med, og når vi nu skal træffe nogle hårde valg, så må det være nærområderne, vi ligger hovedparten af pengene herunder, bistandsmidlerne. Det er vel, på trods af din kritik, den mest gangbare løsning i en meget, meget svær situation? Altså, problemet er jo, at Danmark lige præcis har været et forgangsland,
Og nu planlægger regeringen så at være et forgangsland, som går i den forkerte retning. Altså et forgangsland, på, som skærer ned. Og det sender et fuldstændig forkert signal. Vi står i en meget, meget forfærdelig krise, hvor rigtig, rigtig mange mennesker er på flugt, hvor vi hører fra Libanon, at man simpelthen ikke kan klare mere. Og så kommer regeringen med et forslag om at skære på udviklingsbistanden. Og det er klart, at hvis man gør det, men hvad skulle regeringen gøre? Så mangler der penge. Så kan man godt overføre nogle penge fra den langsigtede forebyggende indsats til noget konkret brandslukning omkring Syrien. Men så risikerer man jo, at nye brande bryder ud andre steder i verden, og så har vi problemerne der. Hvad skal regeringen gøre i den her situation? Jeg ved godt, du ikke lever af at rådgive dem, men den prekære situation, de er stillet over for, ikke bare den danske regering, men europæiske regeringer, og hvor man skal prioritere sig igen. Hvad skal man så gøre? Jamen, jeg synes helt konkret, at regeringen skal holde op med at tale hult omkring at hjælpe i nærområderne, og så lave en massiv humanitær indsats, så rejse en kritik af de arabiske lande i golfstaterne, Saudi-Arabien, Qatar, der ikke tager nogen flygtninge, kritiserer den tyrkiske regering, som er faldet kurderne i ryggen, som risikerer at koste mange, mange civile mennesker livet i de områder, som kurderne forsvarer mod Islamisk Stat. Så lav en ambitiøs udenrigspolitik, der bygger på at hjælpe i nærområderne og hjælpe humanitært, for der kan Danmark gøre en kæmpe stor forskel. Og så skal vi selvfølgelig også tage et ansvar for de mennesker, som flygter. Ja, du kan ikke se, at jeg sidder og fægter med pegefingrene, Willumsen, fordi du er allerede kommet med et katalog, som vi lige skal prøve af hos Knud. Værsgo. Det er en meget hul kritik, for det, jeg synes, der er så exceptionelt imponerende ved den danske udviklingsbistand, er, at vi går meget, meget længere end langt de fleste lande, ikke bare med, hvor meget vi bruger i forhold til... Men skal vi ikke glemme den der internationale konkurrence og sige, hvad er det egentlig, når der er nogle mennesker, rigtig mange, ja, som er nødlidende? Så er det vel lige meget, om vi får klap på skulderen af den ene eller anden stat. Altså, det er, hvad vi kan gøre. Helt, og det er det, jeg vil komme til her. I stedet for at bare, lad os sige det, sådan, give penge til FN, som mange lande gør, og så siger, så går I ned og løser opgaven, så har Danmark programmer, der går helt ind i Syrien. Det var dem, jeg selv var med til at koordinere sidste år. Og udover det, så er Danmark gået i spidsen for et EU-initiativ, hvor man går ind og støtter de lokale regeringsstrukturer i Jordan, i Libanon, således at de her lande ikke er udsat for samme risiko for at brænde sammen. Det var det, vi så her. Men hvad skal man gøre på, altså nu er Willumsen giver så bolden op til et tema, vi skal vende om nogle minutter med Anders Jerichow, altså de velstående arabiske lande, som absolut ikke løfter i flok. For nu tager et af de konkrete punkter for Willumsen. Er det noget, hvor din partifælle udenrigsminister Christian Jensen skal mere frem i skolen? Det er da i hvert fald et område, hvor jeg tror, der er bred enighed om, at de arabiske lande godt kunne gøre mere. Og der skal man så prøve at tænke lidt mere strategisk i forhold til, kan vi tvinge dem til at tage 1000 flygtninge? Det tror jeg vil være svært her nu. Overtale måske er bedre. Ja, overtale er selvfølgelig bedre. Men så kan man sige, hvilket lande har vi allerede et godt forhold til? Vi har arbejdet blandt andet med Emiraterne i Afghanistan. Så der er nogle af de her lande, som allerede gør noget. Og så kan man måske sige, hvordan kan vi få dem til at gøre mere inden for de rammer, som nu er mulige inden for deres tankegang? Men jeg vil godt bare lige holde fast, inden vi vender tilbage til Aalborg. Altså, når flere udenrigsministre, både herhjemme, tidligere udenrigsminister skal understrege, og nødhjælpsorganisationer og andre politikere siger, vi kan ikke løse det problem. Igen, Michael S. Lund siger, at det er store, store penge, der skal til. Mm-hmm. Altså, er det så ikke, om ikke andet, hjælp til selvhjælp? I vil jo heller ikke have flere asylansøgere til landet. De skal helst blive der, hvor nærområderne siger, jamen nu har vi lykken om halsen. Så er der vel ikke noget alternativ til at finde den virkelig store punkt frem? Du kan jo se på alle avisforskrifter eller overskrifter. Alle føler efterhånden, de har lykken om halsen i Europa, i nærområderne. Så det er derfor, vi siger, at vi vil opprioritere hjælpen i nærområderne, og så håber vi, så tror vi på, at de store andre medspillere vil gøre det samme, fordi Danmark alene kan ikke gøre forskellen, men vi kan sende et stærkt signal til vores samarbejdspartner. Men er vi enige om, at det er en opprioritering for færre midler? Altså, I vil bruge de færre midler i lidt højere grad i de områder? Altså. Ja, overordnet set, så sætter vi vores standard efter det, FN anbefaler. Og ja, den samlede udviklingsbistand vil dermed gå ned en smule. Okay. Men det er jo fordi, vi har nogle programmer kørende. Udenrigsministeren har ikke sagt præcis hvor, men det kunne være i Asien, hvor nogle lande har oplevet langt større vækst end Danmark. Det kunne være i Sydamerika, hvor der er lande, hvis økonomi er fin. Altså omprøver vi til, at vi de midler til nærområderne. Willumsen, vi kredser jo selvfølgelig lidt rundt om samme tema hele tiden. Altså, hvis man overholder de anbefalinger, der er internationalt til at yde bistand, så er der vel egentlig ikke så meget at komme efter. Så kan man så mene politisk eller moralsk, at det er for lidt, men man gør dog det, man bliver bedt om. Altså, FN anbefaler ikke at skære ned på udviklingsbistanden. Det er simpelthen noget vrøvl. Tværtimod, så har FN slået alarm
at der akut mangler penge til FN's programmer i flygtningelejrene i Jordan og Libanon. Og det er jo der, at pengene kommer til at mangle, hvis regeringen fjerner danske bistandsmidler til FN's programmer. Så jeg må ganske enkelt sige, at jeg synes, at Venstres udmeldinger om at hjælpe i nærområderne klinger fuldstændig hult, fordi man svigter den massive indsats, som der er brug for, og som FN forsøger desperat at lave i samarbejde med de lande, som tager langt, langt hovedparten af de syriske flygtninge, nemlig nabolandene lige omkring Syrien. Afslutningsvis, når du nu, Knut, på Venstres vegne, regeringens vegne, siger, jamen vi gør nok, vi løfter, som vi skal, og vi får international heder og ros, i hvert fald fra nogle sider. Har du så en evidens for, at de penge, vi hælder i nærområderne, rent faktisk stopper flygtningestrømmen? Fordi når man konsulterer folk, der sidder og forsker i det, det kunne være folk fra DIS for eksempel, så siger de eksempelvis en Adam Fejerskov, som er PhD og sidder og forsker i det, han har sagt til Dagbladet Politikken, at Danmark er så lille en spiller, at den udviklingsbistand og det udviklingssamarbejde, vi har, ikke kan gøre den forskel, at Danmark får færre flygtninge. Jamen, jeg kunne se, der arbejdede i Tyrkiet sidste år, hvor mange flygtninge der er både i lejre, men også ude i gaderne. Og som sagt, 95% af flygtninge bliver jo i nærområderne. Det er jo et fakta. Vores opgave er så at sige, hvordan kan vi støtte både i lejrene, men i endnu højere grad, hvordan kan vi støtte de lande, som er som Tyrkiet, som Jordan, som Libanon, som har utrolig mange flygtninge boende. Både i forhold til, hvordan kan vi styrke deres skolesystemer, deres vandsystemer osv., men også at sige, hvordan prøver vi at diplomatisk at tale med dem om en langsigtet løsning. Men et voksende problem og færre penge, det hænger jo bare ikke sammen. Jamen det gør det jo i det, vi omprioriterer til nærområderne, og så skærer ned nogle andre steder i verden, hvor vores udviklingsbistand måske har haft den succes, at man ikke længere har brug for den. Det kunne så for eksempel være nogle af de asiatiske lande, der har haft rigtig stor vækst de seneste par år. Okay, vi lader de herres respektive svar gænge i luften til debat. Til en senere lejlighed, Marcus Knuth og Nicolai Willumsen. Tak fordi du var med.